In my tiny speedboat Mini Lisa, we are looking for adventure on the European rivers. This year we are sailing from the river Rhine in Germany through the Netherlands, Belgium and France. At the moment we are crossing the border from Belgium to France on the river La Meuse. Of course, there's something we cannot miss now we are in France. Vi er lige ankommet til Frankrig, og derfor er vi ude på en meget, meget vigtig mission. Måske det allervigtigste på hele turen her, præcis. Et croissant, eller hvordan man nu siger det. But what about me? No, of course we need to give Mini Lisa the same treatment. Så skal vi bare have det stuet væk. Karin har ingen anelse om, hvad der venter hende herhenne nu. Nu bliver det farligt. Overraskende. Så Karin, der blev du overrasket. Ja, det var lidt vildt. Det her var jo sjovt i forhold til den tunnel, jeg sejlede igennem med Peter, hvor der var lys inde. Det drømmer på mig. Har du set lyset, Thomas? Jeg har set lyset, ja. Du snakker hele tiden om det der kanalkaffe også. Men tunnelkaffe, det får vi aldrig. Tunnelsyn, eller hvad sagde du? Jeg synes du, jeg havde lidt tunnelsyn. Hvilken skarp fra en sol der er her. Så er vi ude igen. It's just so beautiful and so wonderful here. It might be because I'm from Denmark that I'm so amazed about mountains. You know, in Denmark, the tallest mountain is like 3 meters above sea level. So anything taller than that, it's like, wow! Actually, it is not true. The tallest point in Denmark, the Storebælt Bridge, is 232 meters above sea level. Anyway, we better get back to France now. Nu skal vi på eventyr. Nu skal vi op af den del af Meuse, man ikke kan sejle på. Fordi deroppe der er der en café. Nu skal vi op og have fransk morgenmad. Det skal blive spændende. Det bliver meget spændende. Actually, where we are sailing now is not part of the tamed navigable river. This is the wild river. Soon there will be a waterfall. Normally, you will not see any boats on this part of the river. But why be so stupid to sail towards a waterfall and not away from it? Well, I don't know. For fun?
for the cafe which is close to there, or actually mostly for the adventure. Der er 4,5 meter dybt her stadigvæk, men vi ved, at der er et vandfald lige herinde, så... Ja, det kan det jo kæmpe, Thomas. Jeg vil godt nok blive ked af at miste min lille orange båd. Det gør du heller ikke, fordi du holder fast i den. Men jeg ved ikke, hvordan vi kommer til at se ud. Nu kan man høre det for sig her, men man kan ikke se det op mod solen. Jeg kan se det, Thomas. Du kan se det. Det er godt. Ret vildt. Ja, det er godt. Okay, det blev måske ikke sådan vanvittigt stort eventyr, men det var også det med eventyr. Det sjoveste, det var næsten at planlægge det og snakke om det, end det er at udføre dem. Eller hvad siger du, Karl? Jeg siger, at vi har jo ikke fået kaffen endnu, der kan ske mange ting. Ja, det har du ret i. Og her der køber man simpelthen morgenbrødet hos en bager, og så tager man det med hen til sin café, og så får man In the next episode, we will continue through France on La Meuse, or however you are pronouncing the river in French. And oh, by the way, my guidebook for the French La Moselle and CANAL de Vosges is out now. And it's in a Danish version and in a Swedish version. So go check oceandream.dk or oceandream.se, the publisher, for more information and how to buy this really cool guidebook for the French rivers and canals. Anyway, see you later. Have a wonderful day. Bye bye.